studerende i Herning. Mit navn er Todd. Jeg kommer fra Australien. Jeg er danser, jeg er akrobat. Og jeg har lært at tale rigtig god danske. Jeg bor her i flere år, så jeg ved, at I kan forstå rigtig godt, hvad jeg siger til jer alle sammen. Men jeg er som sagt danser og kropsartist. Jeg er multikunstner og installationsperformer. Og jeg kan lave mange ting med min krop. Jeg er også skuespiller, og jeg er tekstforfatter, så jeg er faktisk også hesteopdrætter. Jeg opdrætter utrolig mange slags heste, både traverhester og den galopske hester, som jeg er rigtig glad for at opdrætte. Har gjort i mange år, tjent mange penge på den. Så er jeg også uddannet ringrider. Den har jeg lavet i mange år. Men jeg er først og fremmest den historiefortæller. Og jeg har lært at fortælle historier på The Royal Academy of Storytelling i Brisbane, hvor jeg startede min uddannelse. Så tog jeg en overbygning i Perth, og så lavede jeg en slags videreuddannelse i Melbourne, og så sluttede jeg af i Sydney, hvor jeg havde den store eksamen i Sydney Opera House. Hvis I kender den, det er faktisk en dansk arkitekt, der har tegnet operahusen i Sydney. Han hedder Børge Mogensen, nemlig. Så den kender I alle sammen godt, og jeg er sikker på, at I også kender Danmarks mest berømte eventyr, den forfatter. Ja, han har meget højte hat, sorte hat og krølle, og så har han et stort næse. Og så går han altid krumtebøj, sådan her. Og så var han vist også bose, men den er lige meget. Jeg ved alle sammen, at I går ved, at jeg tænker på, nemlig eventyrforfatteren H.P. Andersen. Meget berømt i Danmark. Han har skrevet berømte fortællinger, som Den lille pige med fyrtårnet, kender I godt? Og så hans klassiske novellesamling, som hed, den hed Prinsessen på Svinehyrden, tror jeg den hed. Det var faktisk en af de allerførste erotiske noveller, som han skrev. Så jeg ved, I kender ham, og jeg vil lige lave lidt galop, tror jeg. Det var faktisk meget flot. Der er en lyd her. Det er herligt at være herinde i sådan en arena, hvor der er plovmærker og fuger og alt muligt. Så skal jeg fortælle en af H.P. Andersens allermest berømte eventyr, da han var på toppen af sin karriere, nemlig Askepot. Det står der sådan her. Man skal altid starte på samme måde. Der var en gang, og så kan man så fortsætte med sin almindelige stemme. Der var en gang en lille pige, som sad op på sit værelse, og hun var så dum og grim og usympatisk. Hun sad op på sit værelse og brokkede sig over alle verdens ting. Og alle andre folk i huset var meget bekymret og bange for hende. Så de havde låst den dør op på hendes værelse, for hun skulle ikke ødelægge den gode stemning i hytten. Hendes mor var meget sød. Hun sad og strikkede ned i stuen. Hun strikkede lange halstørklæder, og hun var meget bange for datteren. Så havde, jeg vil lige sige røvhatter, men det mente jeg selvfølgelig ikke. Askepot selvfølgelig havde 2 søskende, som var meget søde ved hende. Det var 2 brødre, og dem hed Claus begge 2. Der var vist en højde Claus og en meget lavte Claus. Men det er lige meget, de var ikke med i historien. Så sad hun op på sit værelse, og så røg hun marihuana, hvis I kender den. Den er rigtig, den gjorde hun. Så blev hun skæv og fik grinerflip og æderflip og var så irriterende, når hun gjorde det. Og så pludselig blev gløden, hun havde mixet og rullet sig. Så blev gløden pludselig ind, og så gjorde hun sådan og det er derfor, hun hedder Askepot. Nej, det var bare mig.
Det var bare mig, der havde flettet ind. Det var ikke H.P. Andersen. Så tager jeg lige en military. Det er nok sådan noget der. Men så pludselig, så kunne Askepart høre en mærkelig lyd, der sagde, bip, bip, bip. Så hun fik den kæmpeste chok. Og så opdagede hun, at det var hendes mobiltelefoner. Og så jeg kan løbe herned også. Det er en meget stort sal, den her. Nå, så var det hendes mobiltelefon. Jeg tror, jeg går i jokker i noget lort først. Det er sådan lidt ødelæggende. Nå, skid på det her. Kan vi zoome ind på lorten? Det er så klamt. Nej, den står ikke helt skarpt. Nå, skid på den. Så fik hun en sms, og så stod der på sms'en, at der er bal på slottet. Hun blev så glad. Tænker, I elsker slottet, og jeg synes ham prinsen. Der var du lidt for sent på den med følgesparten. Ja, så var der den sms, hun sagde, jeg vil til bal på slottet. Og så skriger hun ned til sin mor, mor, jeg vil til bal på den slot. Og moren, hun siger, aldrig i livet, min kære skat. Jeg låser en ekstra lås på dort, så hun ikke åbner den. Så falder Morker på, og alle sover den gåse øjne. For Askepart, hun har holdt sig vågen, den lille svinestreg. Så hun liste op om natten, så tager hun en hårnolt og dirker dort op. Dirker går meget grimt, når hun gør det. Åbner hun dort, og den knirker. Så går hun ned ad trapperne. Ned ad trapperne, hun træder udenom lorten. Og så går hun ned. Og så går hun ind i køkkenskaber. Åbne køkkenskaber. Og tager den franske brød ud. Og stjæler den. Og så lister hun ud af hoveddøren. Og så drypper hun sin brødkrumme ned af stigen, mens hun går fra huset. Så hun kan finde tilbage, hvis det er en dårlig fest. Men hun er ikke alene virkelig usympatisk og dum. Hun er også luderdoven. Hun er så doven som den værste luder i verden. Den er rigtig. Så hun bliver træt. Så skal hun sove. Og så banker hun på et stort herberg, som hun ser ude i skoven. Ligger der meget mærkeligt et herberg. Så banker hun på en stor egetræsdort. Banker på. Så kommer indehæveren ud og åbner. Den er dårligt smurt i hængslerne også. Så siger han, hvad vil du, din grimme kvinde? Så det synes hun er meget ubehagelig til. Jeg vil lege et værelse, for jeg er søvtræt. Vi har fået i bugt, din lille slavetøs. Siger han så. Så siger hun, nå, du taler meget uforskam. Skrid, Tone Rosa, siger han så. Og så går hun. Og så ser hun pludselig, at der er en lade ved siden af. Den er heldigt, så kan jeg måske sove i den. Så åbner hun 2 dort, og de er faktisk meget godt smurt. Så går hun ind, og så ser hun, at der er over i jorden en krybber. En lille dejlig krybber, hun kan sove i. Og pludselig er der også et æsel ved siden af, men den er lige meget for stor. Så tænker hun, her lægger jeg mig, og så sover hun om natten. Og da hun vågner op, så er hun gul og den blå over hele kroppen. For der er en, der har lagt den ærter nedenunder den. Det var en dårlig nat, men det var ikke den eneste, der var sket. For hun havde nemlig også født. Den tror man var løgn, men det var den faktisk ikke. Hun havde født måske verdens grimmeste ælling. Den var fløjtet direkte ud af tidskogen på hende om natten, mens hun sov. Fy for den lede, tænkte hun. Og den var så grim. Og det var grimmere end hende selv, og den kunne hun godt se. Så hun siger, du er den grimmeste ælling, jeg nogensinde har set. Så hun losser den hårdt over næbet. Og en til over vingen. Og så flyver den. Så flyver den op, den grimmeste ælling. Og den flyver rundt i lokaler. Og den flyver rundt. Og den er så dum, som den ikke kan finde ud. Men så finder den ud til sidst. Og så flyver den over marker og enger. Og den flyver i 2 år, tror jeg, den flyver. Og så bliver den meget træt. Men så flyver den hen over en stor sø, som fungerer som den vandspejl. Så den flyver over, og der ser den grimme ælling, at den er blevet forvandlet til en stort, flot gås.
er så glad for spejlbilledet. Den flyver, så den ser slet ikke nogen 3 kroner, der står. Sådan ikke 3 kroner for det, men bare 3 kroner, der er på skoven. Så rammer ind i hæk og lander på skovbunden. Og så kigger den op, og der ser den lille røvhætte. Og der står den lille røvhætte jo. En lille røvhætte. Du er så sød. Hvad har du med at gå ud til den bedste mor? Du har brød, det kan du godt huske fra historien, og æbler, og så en flaske rødvin. Så, jeg kan høre, der kommer ulve. Vi skal stikke af. Vis mig udgangen, din lille skøge.